Rehabilitering af kroniske patienter i eget hjem. Træning via patientkufferten. Du vil om et lille øjeblik se, hvorledes træning af en patient med kronisk obstruktiv lungelidelse, også kaldet KOL, kan foregå, når KOL-patienten bliver trænet i eget hjem frem for træning på hospitalet. Du skal bemærke, at træning varetages af hospitalets fysioterapeut, som har stor erfaring i genoptræning og som befinder sig på hospitalet. En vigtig del af KOL-patientens rehabilitering er træning under vejledning af en fysioterapeut. Nogle af de patienter, der har svær KOL, har ikke muligheden for at komme til træning på hospitalet. Det skyldes blandt andet, at de oplever transporten til og fra sygehuset som værende alt for uoverskuelig. I stedet tilbydes disse patienter at modtage genoptræning i eget hjem, mens fysioterapeuten vejleder dem via en patientkuffert. Det er vigtigt at bemærke, at træningen starter umiddelbart efter patientens udskrivelse fra hospitalet. Træningen via patientkufferten sker under trygge vilkår, hvor fysioterapeuten følger patienten tæt, blandt andet ved at måle iltmætningen i blodet under træningen. Træningen er med til at styrke patientens fysiske kapacitet, så hverdagens aktiviteter bliver lettere at udføre. Fordele ved at træne i eget hjem er, at patienten kan bruge sin sparsomme energi på træning frem for transport til og fra hospitalet. Da det altid er samme fysioterapeut og patient, der arbejder sammen, opbygges der et nært kendskab til hinanden, som gør træningen lettere for begge parter. Patientkufferten, som vises her, er udviklet af virksomheden Medisat i samarbejde med Odense Universitetshospital. Men det her, det er effektivt. Der er det efter mit behov, fordi så kan jeg komme i gang og rigtig få trænet igennem. Der foretrækker jeg kufferten, og jeg kan anbefale det til mange. Det er virkelig en stor hjælp.